Altså, det er et løbehjul, som kommer efter, vi har lavet en cykel. Og jeg vil sige, grunden til, at jeg synes, det er sjovt at lave et løbehjul, det er på grund af, at der er mange mekaniske elementer, som jeg elsker i de der ting. Så synes jeg, det er sjovt at lave et løbehjul, hvor man ikke ser dum ud på, for jeg synes, man ser ret dum ud på de der løbehjul. Løbehjulet er smart, fordi det kan klappes så meget sammen, så det kan have det med i toget, du kan have det med bag en bil, du kan have det med mange steder, fordi det ingenting fylder. Det er bare sådan en lille strimmel, når du ligger styret ned. Derfor så har jeg fandt på noget sammen med en, der hedder Troels Scheel, som jeg laver det her projekt sammen med, som er et cargo-løbehjul, og det findes der faktisk ikke på markedet. Det vil sige, altså et, hvor man kan have nogle tasker med på, når man kører af den ene eller den anden art. Så har jeg lavet sådan nogle forskellige skitser på sådan nogle løbehjul. Men det, som det er endt med, at jeg lavede den første lille skitse, det var den her. Og en af de måder, som jeg fandt ud af, at man ikke skulle se dum ud på, det var, at man den position, man havde, den måde som produkt, man skulle stå på produktet på. Og der er det en lille smule længere, det vil sige, man står hernede bagpå, man har sin bagage, den har man med foran på. Men hele det, at man står sådan der, i stedet for at stå sådan der, så står man sådan der og slapper af, så er det en meget smukkere måde at stå på det på. Så det er en måde at komme rundt i byerne på, og en måde, som man bruger rigtig mange steder i verden. Så derfor er det mener jeg, sådan meget brugbart et forslag til, hvordan man kan komme rundt i stedet for i en bil.